Många balsamschampon fungerar ju inte. Ibland blir håret alldeles platt, eller så står det som en sopkvast på huvudet. Så man kan ju undra vad den där balsameffekten blev av. Men Alberto 2-in-1, det fungerar faktiskt. Och finns för alla sorters hår. Så nu behöver man inte köpa schampo för sig och balsam för sig. Alberto 2-in-1 är allt som behövs. Ingenting annat. Haggerty, systemet for grundig dyprensing av teppene dine. Haggertys femstjerners renseveske sprøys dypt ned i teppefibrene. Med kraftig vakuum suges rensevesken umiddelbart opp, sammen med all skitt, og teppet er like rent som da det var nytt. Leie en Haggerty for profesjonell rensing. Spør etter Haggerty hos de nærmeste fargehandler. Svideren vender frygteligt tilbage her på TV3 i januar 1991. Vi skal til at i gang med at optage en række nye svederudsendelser, og hvis din skole har lyst til at deltage, så vil jeg råde jer til at få blyanten trukket ud af penalhuset og få skrevet et brev til mig og sendt det til mig på den her adresse. Svederen, postboks 197-7400 i Herning. Og det vi skal bruge, det er tre lærere, og selvfølgelig helst nogen med gang i. Og så skal vi bruge tre elever, som der skal være mindst lige så meget gang i. Og eleverne, ja, de skal være fra 9. eller 10. klasse, men ikke nødvendigvis fra samme klasse. Det vigtigste er, at der er gang i jer. Skriv til mig, og jeg skal have jeres brev absolut senest den 14. december med morgenposten. Og skriv hellere lige med det samme, fordi der bliver rift om pladserne.